los, en estos de tres gratis. Du har fesen. Du lugter af lort. Mis, siger du pisser i bukserne? Det er løgn. Så passer det altså. Det har det gjort. Skal der med at slå knud fra den? Hvad laver du i min madpakke? Jeg lugter mere at tage en lugt, der lort med i skole. Så du spist din far. Sådan her, når jeg bliver pilot, Anton. Jo, du skal være modig. Anton? Skal du nogensinde prøve at tungekasse?